Der sidder en teenagerpige og snorker med halvåben mund. Hun savler og mumler i søvne. Hun er ude på gyngende grund. Hun prøvede at skyde en genvej, men nåede sit mål kun omtrent. Hun har små bitte sår op ad armen, et for hver bro hun har brændt. Ensom og syg og i trance, en ynkelig offerfigur, der er altid et lig med i lasten på friheden tur og retur. Vi lå dengang at rejsen begyndte. I dag er de tider forbi. Der er kommet en skræmmende tone, et undertrykt vildt raseri. Der sidder en flok unge mennesker og lader et par flasker gå rundt, sprængfyldt af ubrugte kræfter, et dirrende eksplosivt bundt. Først blev de glemt på stationen, nu tvivler de selv på de duer. Men man hører så meget om hærværk på friheden tur et tur. Vi kom ikke engang ud og vende, nu er vi tilbage igen. Nu kender vi alt for godt kursen, nu ved vi hvor toget går hen. Den enlige mor, pensionisten, de unge, de syge, de små, som burde have haft et rabatkort, bliver pludselig sat af om at gå. Desperationen har bredt sig, fremtiden ligger på lur. Sulten er blind passager nu på friheden tur et tur. Fik vi vingerne stikket på, vi nåede kun lidet omkring. Friheden finder man aldrig, så længe man rejser i ring. Nu skimter vi endestationen, vi genkender fortidens bånd. Nu skal vi igen til at rejse på ståplads med hatten i hånd. Nu skal vi igen til at skrabe dressur. Man kan godt få enkeltbilletter, hvorfor skulle vi nøjes med retur? Man kan godt få enkeltbilletter, hvorfor skulle vi nøjes med retur?